instead of a small guy and a slightly bigger bowel about impulse strings that makes the read. Er det jo ikke en hemmelighed, at hun er fuldstændig udtosset? Det er ret svært. Er det jo ikke nogen hemmelighed, at hun er fuldstændig udtosset? Det er ret svært. Say something for me instead of a small guy and a slightly bigger bowel